Og vekselstrøm det er en alternativ udnyttelse af spænding, hvor man har vekselstrøm det kaldes AC, og jævnstrøm det kaldes DC. Og forskellen mellem de to, det er spændingen, hvor man i et almindeligt kredsløb, som er det simple strømkredsløb, der løber strømmen i en bestemt retning, fra plus til minus. Og det fungerer egentlig rigtig optimalt. Men hvis du skal have en høj spænding og transportere strømmen, så er det ikke muligt i mere end 2 km. Fordi der går en masse varme til, og der går en masse strøm til selve flytningen. Det kan vi vise nogle meninger, vi kommer ind på senere. Den alternative metode er så opfindelsen af og udnyttelsen af vekselstrøm, som får strømmen til at løbe i begge retninger. Det sker ved en periodisk veksling inden for induktion. Og det er jo faktisk ved, at vi har en spole. Her på. Den spole bliver så udsat for meget sommer i det her. Nord- og sydpol. Hvis vi så kigger på det i forhold til spændingskoden, så vil vi se en sammenhæng i forhold til, hvad den her magnet, den drejer rundt i forhold til spolen. Her, der vil man kunne se, at spolen nordpolen bevæger sig op mod spolen. Det skabes af den her max-spænding. Og når den så bevæger sig tilbage igen, så der står noget herovre, og siden her, den har den til den her vej rundt, og så hernede, så vil vi se, at den skal ned mod minimalspændingen, og så op igen. Og det bliver det, som kalder en periode. Heroppe har vi volt. I Danmark og i Europa, der er max 325, og ueffektivt der er 230. Og det er egentlig, det er hovedsageligt i Europa, som jeg sagde før. Derude af den her akse, der har vi tid i sekunder. Det måles også i hertz. Der er jo også en, som er hurtigt. Der skulle gerne være, der er 50 i Danmark i sekundet. Transformer, og hvorfor vi bruger transformer, og når vi transformerer vores strøm, så har vi en høj spænding, men lavere ampere, det kan vi gøre for at minimere vores energitab. Fordi jo flere, eller jo højere spænding man har, jo færre ampere har man. Det vil sige, jo flere volt, jo færre ampere. En transformer virker ved, at du har en jernkerne, så har du en spole, meget godt tegnet, og der har man også på den anden side. Og det her, det er den sekundære side, og det her, det er den primære side. Så har du en primære side, hvor du så sætter 10 volt ind, for eksempel. Og så har du 200 vindinger her. Og vindinger, det er $10 volt, og så er der 200 vindinger. Og så har du på din sekundære side, der har du så 400 vindinger. Og det skriver man normalt som N. Og ja, volt det skrives som U. Og det vil sige, at her, når du har 10 volt, så når din volt den bliver dobbelt så stor,
Det vil sige, at der kommer til at stå 20 volt, så bliver din ampere halveret. Fordi at din strøm bliver dobbelt så stor, og så bliver din ampere halveret. Om vekselstrøm, så kan man beregne sit U max, altså hvor mange volt man maksimalt kan have, hvis man kender den effektive spænding, altså sit U-effektiv. Formlen for det hedder U max er lige med kvadratroden af 2 gange med U effektiv. Det vil sige, at i Danmark, der har vi en effektiv på 230, og når vi så ganger det med kvadratroden 2, så får vi 325, hvilket at Shannon viser os var vores max. Når man snakker om transformatorer, så kan man sige, eller så er der en formel, der hedder US over UP er lige med NS over NP. Et eksempel, hvor vi kender vores NS, og vi kender vores NP, og vi kender vores US, men vi kender ikke vores UP. Kan udvides, så vi kan regne ud, hvad vores UP er. Det vil sige 400 delt med 200, og på den anden side der har vi vores US, som er 20, og så står der UP nedenunder, eftersom vi kender den. Så kan vi flytte vores 20 over på modsatte side. Det siger, så ganger vi med 20. Og det gør vi også her. Så at vi får isoleret vores UP. Og herovre, der står der 2 delt med 4, det er en halv gange 20. Halvdelen af 20, det er 10. Så UP er lige med 10 volt. Lidt om, hvad man så bruger vekselstrøm til, og hvordan det bliver brugt i vores hjem. Som Shannon kom lidt ind på, så fungerer det jo via induktion, vekselstrøm. Med at vi har en fase her, hvor der er en spole i, altså, hvor vi har en magnet her, som drejer rundt. Sådan. Og derfor får vi den her graf, hvor vi måler spændingen i forhold til tiden. Men så når vi bruger det i hjemmet, så har vi i stedet for bare at vi har en fase på det her, så har vi sat 3 faser på. Og det har vi gjort for at maksimere den mulige spænding, vi får ud af mindst mulig magnetomdrejning. Der skal gerne være ca. 120 grader mellem de spoler, så der er lige meget afstand mellem de forskellige spoler her, så de ikke går ind og påvirker hinanden. Men når vi er forskellige undersøgelser fundet ud af, at de her 3 spoler, det er mest optimalt, da de så samtidig med, at der er så mange som muligt, så er de ikke for mange til at gå ind og forstyrre hinandens signaler, så de faktisk ikke får noget strøm ud af det. For hvis man forestiller sig et scenarie, hvor man bare puttede uendelig mange spoler på hele vejen rundt, vil de forskellige spolers elektromagnetiske vægt gå ind og irritere hinanden, derfor vil man ikke få noget strøm ud af det. Men når vi så har 3 af dem her, så vil de her jo hele tiden være forskudt af hinanden. Så vi har altså også en graf, der går her samtidig med.
går her. Vi tager den lige op, så det bliver 6. Fordi når vi har de her 3 faser, så sender vi jo mere strøm, så sender vi 3 gange så meget strøm ud. Oh my god, de kræver ikke det ned. Nå. Det smarte ved det her er, at udover så at lave vores normale strøm, som vi vil få ud fra bare en af de her faser, bare en af dem, så vil vi få normal strøm på de 230 volt, som jeg snakker om. Altså effektiv værdi på 230 volt. Det er godt lavet. Nå. Men så har vi også noget i huset, nogle ting, der kræver mere strøm end andre, altså som vi kalder kraftledninger, som kan producere helt op til 400 volt som en effektiv spænding. Og det gør man så ved at kombinere 2 af de her ledninger, så i stedet for at bruge en af de her faser og et nulpunkt, så vil, fordi hvis du tager fasen i forhold til 0, så vil du hele tiden bare følge, hvad fasen strøm er. Så hvis du så har 2 faser i forhold til hinanden, så vil det hele tiden så vil det amplificere hinanden, så man altså vil få en graf, som går meget højere op. Oh my god, det er fedt der. Og den her krav vil altså skabe højspænding i huset derhjemme. Ja, jeg vil så fortælle om kroppens elektriske system. Og i kroppen der er nogle elektriske strømstyrker, som bevæger sig i omkring 1 millisekunds hastighed. Og det bevæger sig i nervetrådene til omkring 50 millisekund i nervetrådene. Så. Ja. Og det danner så nogle forskellige ioner. Det er K plus, C minus, Na. Og så den anden vigtige del af kroppens elektriske strømstyrke, det er, at hjertet udsender en frekvens i minuttet på 1, 2, max, og det er cirka mellem 60 og 120 hjerteslag i minuttet. Og så er der også en anden vigtig del, det er, at det er sikkerheden. Og en krop den kan tåle mellem 1 og 10 milliampere, hvor man så kan mærke det, men der er ikke nogen fare ved det. Men over 10 milliampere, der kan man risikere at få lammelser, og man kan også i værste tilfælde faktisk dø af det. Og det var så det, vi havde om vækstelsen.